Welcome, eller hello, welcome to my, velkommen til Minecraft. Ja, survival, og det er episode 3, eller 3, 2 for fanden. Det var jeg også en anden i gang på en andens kanal. Jeg hjælper en anden med hans kanal med at holde den i gang, så han ikke for alle hans seere bliver ensomme. Jeg håber, at de bliver ensomme. Det bliver ikke noget her. Så kan den så hurtigt styre. Vi kan lave sådan et indhegning her. Her skal vi stå med bue og så bare skyde dem alle sammen ned. Skyde dem alle sammen lige i fjeset. Vi skal have nogle fakler heroppe, så det ikke spawner heroppe. Fuck. Den deler vi ikke engang noget til nu. Jeg håber, du er ensom. Jeg håber, du er ensom. Der. Her. Her. Og her. Edderkopper har det der med, at de hele tiden skal kravle op af ting. Vi slår dem bare ned. Der vi kommer til det. Så skal vi lige have sværd. Sværd. Nu har vi allerede lært at lave et sværd. Ja, bum. Men inden vi går helt i gang, skal vi lige have fundet noget jern her. Man kan lave på. No. Nej. Vi er på lag. 2 sekunder, vi skal lige. Vi er på lag. 55, vi skal finde langt ned. Hvis vi skal finde en iron. Men I have a better idea. Det er, at vi finder false. True. False. Okay. Så skal vi faktisk lige log admin commands. Det er så true. Nej. Game rule. Nej. Stop game rule. Keep inventory. Og vi er allerede ved at tage bokserne, så det er meget fint det her. Og nu skal vi afsted og finde en grotte. Men jeg tror kun det bliver i næste video, fordi vi stopper lige om lidt. Sorry about that, men den stopper på et tidspunkt bare automatisk, og det gider vi ikke have. Så vi skal nødt til at starte den på det rigtige tidspunkt, og det er gået 5 minutter. Så i dag er vi bare ude på opdagelse. Her er vi ude på opdagelse efter glitches og alt muligt andet. Og vi er allerede ved at skaffe forkød. Forkød. Jeg ved hvilket YouTube-program får. De bruger måske mest med, eller så bruger de måske lidt med, eller mest med. Det ved jeg ikke. No.
Sådan der. Ko. Jeg trænger til noget mad. Og jeg skal lige bade. Og som regel, når man lige har skrevet blokdata. Læser TP sæt udspawn Sapto Misapto Sapto. Jeg kan også bare skrive Lars Lursen. Lars Lursen. Okay. And we back to home. No, we are. Det er vores hus. Det er oppe i det der elskede træ der. Det er som om vi ikke engang bor oppe i træet. Nå, men jeg skal til slut nu, for nu er vi allerede klar nok her. Vi slutter den. Så får man en dejlig udsigt. Nej! Hvordan skal man lave det omvendt? Bokser. Så.